Velkommen til Stenbogård. Jeg hedder Niels Blem Sørensen, og jeg er lige fyldt 50. Jeg er gift med Susanne, og vi har Christian og Frederikke sammen. Jeg overtog Stenbogård her i 2002 via succession fra den tidlige ejer, efter at have været ansat i 5 år på stedet her som driftleder. Vores produktion er 575 årssøer, og vi producerer 20.000 30 kilos gris. Af dem føder er 6.000. Og vi har 260 hektar, vi dyrker med traditionel planteavl. Vi står inde i min drægtige stald nu, hvor jeg har plads til 230 søer, og de bliver fodret i transponderfodring. Og det vil sige, at de har en chip i øret, og så får de en registrering, når de går ind i kasserne, og så får de foder på den måde. Avlsfremgangen i danske svinebesætninger har været fremragende de senere år. Vi får her på stedet 18 levende født af gangen, og det er cirka en 3-4 grise mere, end vi fik bare få år tilbage. Grisene flyttes efter fravanding til klimastallen, hvor de går fra 7 til 30 kilo. Ja, vi er flyttet bag ved ejendommen, og jeg dyrker traditionel planteavl med havre, rue og byg og hvede og hvad jeg ellers lige kan putte i markerne. Og alt blander i mine siloer her bag ved mig. Og så må grisene spise det efterhånden. Inspirationskilde er en markerfergruppe og konsulent, og vi mødes en 5-6 gange i løbet af plantevæksten her, og det synes jeg giver god mulighed for at møde mine kollegaer. Jeg har været med i KHL's bestyrelse i 9 år og bruger det også som en del af mit netværk og føler egentlig, at det er en vigtig del. I de år, jeg har været med, så har jeg egentlig fundet ud af, at det nære egentlig er nemmere at flytte på, end det, der er mere politisk og lidt længere ude. Så jeg bruger egentlig åben landbrug og havde været åben landbrug hvert sidste år. Og det gav et stort løft for mig selv, at man kunne se, at man kunne virkelig påvirke forbrugeren på en positiv måde. Det er en okay måde at producere dyr på, som vi gør i dag. Og det skal folk vide, for det ved de ikke. I KHL's bestyrelse diskuterer vi jo ofte de politiske dagsordner, og jeg synes lige, at landbrugspakken skal få et plus med på vejen. Jeg synes, det er vigtigt, at vi får positive signaler fra det politiske, at de vil gerne landbruget, og jeg håber, at vi i fællesskab, både internt i landbruget og i det politiske system, kan arbejde videre på troen på dansk landbrug. Jeg synes, vi virkelig betyder noget for det danske samfund.